Velkommen til. Vi skal kigge lidt på det kortspil, og vi skal snakke lidt om, hvad er forskellen egentlig på sådan nogle indspil her. Og jeg vil skelne imellem, om vi har et lavt indspil, eller om vi har et højere indspil. Og det lave indspil bliver også populært kaldt for et chip, og det høje indspil bliver populært kaldt for et pitch. Forskellen for mig, det er, hvor meget flyver bolden, og hvor meget triller bolden. Så snart vi har med noget at gøre, hvor den triller lige så langt eller længere end den er fløjet, så er det et lavt indspil, også kaldet for et chip. Så snart vi har brug for at flyve bolden længere end den efterfølgende skal trille, så er det et højt indspil, også kaldet for et pitch.